Hvert år så kommer jeg ud for den samme ting. Et brev fra skattevæsenet. Det falder som regel på det her tidspunkt. Der står så, hvad jeg skal betale i september, oktober, november. Hvis jeg kan. På et tidspunkt, det kunne jeg ikke. Igen. Så håbede jeg, at jeg kunne skrive mig ud af problemerne. Ved at sende dem et brev, der var så imødekommende, at de ikke kunne afvise det. Det er det brev, som jeg vil læse fra nu, og der er en indledning. Forskellige institutioner i Københavnsområdet. Jeg havde derfor skiftende indtægter, alt efter hvor mange vagter jeg har haft i løbet af en måned. Jeg kunne sagtens få alle de vagter, det skulle være. Sygehjælperjobbet er ikke attraktivt, så det var kun min egen lyst, der satte loft for antallet af arbejdstimer. Skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg ikke fandt arbejdet let. Det er et hårdt arbejde, både fordi det syge kan være krævende og tunge at tumle, men ikke mindst fordi sladeren blandt mine kolleger var indet. Man havde ofte en følelse af at føle sig målt og vejet, for ikke at sige overvåget. Og det var så belastende for en sart sjæl som mig, at det en varm juli måned, hvor alle var på ferie, havde betydet, at jeg ikke havde overkommet at tage så mange vagter som vanligt. Det medførte naturligvis, at mine indtægter efterfølgende blev efterfølgende små, således at der ikke var penge til august måneds udgifter. Jeg kom med andre ord bagud i mine regninger. En af dem gik til skattevæsenet, hos dem jeg havde en restance fra forrige år. Jeg var nødt til at skrive et brev til dem. Flere gange tidligere var jeg ved en episode blevet truet af pandefoder. Jeg fandt en gammel trussel frem og skrev til den pandefod, der havde underskrevet brevet. Jeg ville være på forkant med situationen. Her er, hvad jeg skrev. Kære pandefod J.M. Andersen, kære skattevæsen. Grundet forskellige uheldige omstændigheder og har jeg ikke haft mulighed for at tage så mange vikartimer som sygehjælper i denne måned som vanligt. Derfor har jeg kun tjent 2.500 kroner i hele juli måned. Penge, som jeg har skullet og skal leve for her i august. Alligevel har jeg fundet mig i stand til at indbetale 1.008 kroner som august måneds afdrag. Vores aftale sidder midlertid 1.508 kroner. Så jeg har indbetalt lige nøjagtigt 500 kroner for lidt. Jeg vil med det samme sige, at jeg føler, det er min pligt at bidrage til den danske statskasse, hvor fremmidlet til at opretholde og høje sociale standarder stammer. Jeg er, og det kan jeg sige med hånden på hjertet, særdeles glad for vores fælles indsats for at skaffe arbejde til alle. For vores sygehuse, vores sociale understøttelse, vores militær, vores uddannelsessystem, vores arbejdsmarkedspolitik, for vores forvaltning i det hele taget, vores politi og vores fine veje. Det er på baggrund af det, jeg må sige, jeg har fuld forståelse for den nidkærhed, hvormed du forventes at opkræve de manglende 500 kroner. Det er med streg under vigtigt, at enhver yder sit, så vi med stolthed kan sige, at det gjorde vi. Dette land har vi skabt. Vi danskerne. Sådan skal det være. Det er derfor med en meget flov smag i munden, jeg må bede staten lægge ud for mig indtil næste måned, hvor jeg vil være i stand til at efterkomme fællesskabets fordringer.
Jeg håber ikke, det vil få for stor en betydning for de kommende statslige disponeringer. Jeg vil føle det pinligt, hvis staten netop nu vil erfare likviditetsproblemer i forbindelse med de fejldisponeringer og uheldige omstændigheder, som selv en stat kommer ud fra. Jeg vil da føle mig som uværdig til at indgå i fællesskabet. Men jeg håber, at det ikke vil blive tilfældet, og at du som bemyndiget repræsentant for dette vort gode samfund tilgiver mig og ikke opsiger den fornuftige aftale, vi sammen har indgået. Jeg skal gøre mit bedste til, at det ikke sker igen. Med venlig hilsen, Pablo Lambias. Ja. Tak. Det hjalp ikke.